Hej, og velkommen tilbage til The Mission DK's tredje episode af G-Mod Trouble in Terrorist Town. Vi har et nyt... Shit. Vi har et nyt... map igen. Og ja, det er det samme regler som før. Så... Yeah. Og vi lytter til en egen kat. Yeah. Vi skal alle sammen dø! Nej! Nope! Nope! Yes! Yes! God damn. Yes! jeg tror, at Rasmus var den. jeg er ikke sikker, men jeg tror, du har ret. Og jeg kigger bare på gerningsstedet, der ligger bare døde lige over det hele. Hvad? Hvor er Mathias, det der? Jeg har sådan en rigtig jokersmil på lige nu. Svin. Jeg kan godt lide den her bane. Man burde bare skulle teste folk i den. Ja. Nå, jeg startede lige op i luften! Au. Døde du? Ja. Død. What? Du startede op i luften? Ja, jeg startede derude ved felt. Åh. Altså. Okay. Det var så ondt, Rasmus, dit svin. Abelardet, der er sådan knap der fail bygningen til at falde sammen. Ja. Og jeg er detektiv. Hvis det bedste ved det var, at jeg opdagede det ved tilfælde. Mm. Okay. Hvem er jeg er ondt, hva'? Jeg er ondt. Vi er alle ondt. Fader. Altså, vi er alle sammen terrorister. Nå, ja, okay. Det er selvfølgelig rigtig nøj. Har vi nogen detectives den her gang? Ja, jeg er detective. Okay. Jeg hører skud. Ja, det er mig. Der er der skud, eller der bliver skud? Nej, det er mig, der skud. Hallo? Hallo. Hej, Jonas. Hej. Og du har sniper. Ja, shotgun. Shotgun? Ja. Og sniper. Kan man have og det eagle. Jeg har shotgun. Og et k-ben. Okay, så... Det gælder stadig ikke om for traderen. Anak og alle andre. Og så gælder det om for detektiven at finde ud af, hvem der er trader. Og Rasmus. Hvad Jonas? Hvad? Der er en derovre i huset derovre. Der kigger ud. Det er også en. Mathias. Det er Mathias derovre. Hvad Mathias, er du traderen? Nej. Sikker? Helt sikker. Man skal ikke stille, fordi så får traderen en gang. Slip at lidt på retten her. Jamen, jeg skyder bare. Man skal passe meget på Rasmus. Rasmus, han er en sindssyg galning, der får bygninger til at brænde sammen. Han er til. Jo. Det kunne jeg da aldrig finde på. Samtidig med, at han skriger, at vi alle sammen skal dø. Men vi døde jo alle sammen, så. Ja. Ja, jeg prøver at slå dig ihjel, så har vi stadig vundet. Ja. Nej, no, det var derfor, jeg prøvede på at holde mig lige ved at skyde igen. Wow. Damn. Hvis du liv? Er der lige en, der døde her? Nej. Det ved jeg sgu ikke. Man må godt råbe, hvis man er i gang med at falde ned. Det er fair. Man ikke er død. Hvad? I don't trust you. Wow. Jeg hedder ikke at stole på, det er Andreas, jeg har ingen idé om, hvor fanden han er henne. Han er over, helt over i den der side derovre. Helt derovre. Hvad er det? Om jo. Ham er her. Jo, doggy. Jo. Hvad siger? Der bliver skudt. Hvem er det, der skyder? Var der nogen, der døde? Guys, det var med en scout. Jeg har en shotgun og en deagle. Ja, du har lige skiftet. Jeg kan se blod her. Altså, jeg går ud fra i betragtning af stilheden, at det er Jonas, der blev skudt. Ja. Jeg spiser kage. Og han er død her. Og den siger for hans læge. Ja, det vil du bare have mig til, sådan, så du kan nakke mig. Og den siger for hans læge, tak. Godt til tjek til. Kan du... Mathias, hvad for et våben har du? Jeg har en deal. Ja, hvad er det primary? En jeg er ikke helt sikker på, hvordan det virker, det der. Mathias har en scout. Så I ved det. Ja. Men jeg har svært ved at forestille mig, at han ikke var skulle ramme.
Wow. Det var meget det der. Hvordan bruger man det der DNA, eller hvad jeg tænker? Andreas, jeg kan ikke lide den måde, du følger efter mig på. Nej, men jeg stoler ikke på dig. Du, har en, ja, du er den eneste person, der har en scout. Traderen skal til at sætte farten lidt op, fordi at, han har kun 1 minut tilbage. Og altså, Mathias, Rasmus har også en shotgun. Ja, jeg har haft en shotgun hele tiden. Ja. Det er kun Mathias, der har en scout. Oh, yes. Det er en af jer to dernede. Det er enten Andreas, eller ham, der står ved siden af Andreas. Ja, det er Mathias, det er Mathias. Skyd ham! Oh. Jeg havde ikke rigtig skyde ham, for jeg var ikke sikker på, hvad din bevis var. Jeg havde DNA-scannet Vixe, og så sagde den, hvor at personen var henne. Nej. Nice. Hvordan bruger man den? Jeg ved ikke, hvordan man bruger den. Man skal over at scanne en død person, og så bliver man med at sige... Heksen! Og så er det ligesom radaren, der siger, hvor at Andreas gik med mig. Det var meget sej. Jeg brændte heksen. Leroy Jenkins! Leroy Jenkins! Yes, det er. Det var meget sjovt rundt. Jeg fik lært, hvordan man brugte det der DNA-scanner. Aldrig brugt den før. Det var sådan, det er Mathias, skyder ham! Blæh! Vi er ingen af os turker sådan rigtig skyder, for vi var ikke rigtig... Det var kun Christian, der havde en idé om, hvorfor fanden det var, vi skulle skyde. Hvor var Andreas turker til at gøre det? Han eller tur? Han vidste, det var mig, der skudte i hovedet. Jo, men Andreas havde nok også gjort det, tror jeg. Ja, det er TikTok. Jeg tror, du havde nok skudt mig først, før at Andreas havde skudt dig. Den tanke kom ikke engang ind, havde jeg tænkt mig at se. Jo, måske. Men Er den gode sniper på mappet? Ja. Jeg har den. Jonas, hvor er du henne? Jeg er sgu henne. Jeg er oppe i sniper-tårnet. Skal jeg komme op til dig? Hej, Mathias. Nej, Mathias. Arh, der fængs jeg jo mister. Oh fuck. Nej, det var bare mig. Bare mig. Slap af. Jeg skød bare en tønde. Mhm. Du er sindssyg. Ja. Kun en lille smule. Jeg vil ikke gøre, at jeg løber rundt med en brandtønde. YOLO. YOLO. Oh nej. Det er altså også noget, der skal censureres. YOLO. Ja. YOLO. Åh, der var sprang der. Ja, det var mig igen. Hvorfor det er altid dig? Jeg har gave. Jeg kan ikke lide dem, så jeg skyder dem, når jeg kommer tæt på dem. Rasmus. Ned med den. Rasmus, gå væk med den. Kom, Christian. Nej. Rasmus ender med Andreas, han er anden, og skyder... Au! Oh, fuck! Oh, fuck! Hvem er den? Det er Andreas! Oh, shit. Ja! Hvordan kan du ramme mig derfra? Jeg havde lige fundet en silent sniper. Rasmus, se, det var en dum idé. Hvis han havde ramt den, så havde han blevet begge to ihjel. Ja, men heldigvis, så stillede jeg den bag mig, sådan så at han, hvad den hedder, mit liv sådan dækket for rigtig mange skud på den der skide tynde. Og jeg har lige fundet en silent sniper. Helvede, Mathias. Åh, ja. Det var scary, det der. Jeg flot, Mathias. Au. Så sidder bare der sådan, fuck, så smider jeg bare våbnet på den. Ja. Okay, så kører vi igen. Jeg er utilfreds. Ja, jeg kan godt forstå det. Traineren bliver udlagt, fordi at shotgun ikke har long range. Selvom Rasmus måske bliver traineren, følger med ham. Bare for sjov skyld. Okay. Ja. Fordi du sidder venlig. Mathias. Åh gud, jeg skal ikke tage på en til. Rasmus. Nå. Ja. Nå. Okay. Shit! Rasmus er detektiv. Jeg bliver tæt på Rasmus. Det var mig. Det var fændigt, Mathias, men jeg er ikke sikker på, at jeg er tryg ved at have dig tæt på mig. Bare ordentligt, du kan stå på mig. Og jeg er right. Så siger vi det. Gå væk fra mig! Kom her! Kom her! Get over! Kom her! Kom her. Okay, jeg stod, nu stoler jeg på dig, men... Hey. Så det er Vixe, eller hvad? Det er det tydeligvis, fordi I er alle sammen døde. Wow! Du skal bare sige el. Han skød tynden, som vandt jeg, så du kunne til at kaste den til mig. Jamen, så vandt jeg jo. Men du stolede til mig, på mig på til sidst, Rasmus. Det sætter pris på. Ikke rigtig. Nå. Det gik jo meget godt, det der. Ja. Jeg døde ikke. Jeg døde heller ikke. Eller jo, jeg døde.
spillede heller ikke. Eller, jo, det gjorde jeg så godt nok, men... Jeg synes, det, der, det var en god runde. Ja. Og en tøndespræk. Det, det var fucking synes, imponerende. Hvordan jeg synes mere, var Andreas' skyld blev død, end det var Jonas'. Hvis jeg ikke var traderen, så var Andreas mere forræderisk. Hvad var det, han gjorde? Han holdt tønden op, så den kunne blive skudt. Jeg gik over til dem med tønden, og så sprang Jonas den i luften. Fuck, hvor nice. Jeg ville bare gerne have en hurtig runde. Det fik jeg. Du fik, hvad du ville. Nu ville du gerne have en hurtig runde. Så, fordi jeg gerne vil være trainer. Jeg er innocent. Ja, det er innocent. It's gotta be said. Hvem er detective? Nå, det var bare Rasmus, der skød. Hvem er detective? Ja, Andreas. Det er mig. Andreas, hvor er du? Ja, de. Jeg er rundt omkring. Hvorfor vil du vide, hvor jeg er? Vil du slå mig hjem? Det er der kommer op der. Nej, hos dig er jeg i sikkerhed. Nej, du er, fordi at Rasmus er en sindssygt tynde. Rolige bevægelser. Altså, skal vi mindre, skal vi have mindre omræd, Andreas, der lige fik en nakke alle sammen. Ja. Åh, hej, du er til tæk. Nej. Rasmus, jeg stoler ikke på dig, du har en shotgun. Jeg stoler ikke på dig. Men jeg forløftede dig for at se, hvor lang tid der gik, før du opmærkede mig. Hvis jeg dør, så er jeg sammen med Christian. Okay. Ja, det er du jo også, ja. Det. Oh, fuck me. Wow. Rasmus hoppede ned for at slå mig ihjel, eller hvad? Fald ned, og jeg har 16 liv tilbage, så du nok ikke får at slå dig ihjel. Andreas, han kan lave den der healthstation. Nej. Nå, det kan du ikke, eller hvad? Nej. Fordi du ikke har lyst til, eller fordi du ikke kan? Fordi jeg ikke kan. Fordi jeg har brugt mit blod. Yeah. Der var en, der affyrede shotgun-skud. Okay, det er Christian, der er den onde. På en måde, så kan bare... Christian er død! Ja, man kan ikke gøre det, mens man falder ned. Goddammit. Det troede jeg, man kunne. Hvad vil du? Jeg vil teleportere. Det er flot, Andreas. Jeg tror, man kunne teleportere, mens man var i luften. Ej, nu stopper du. Det er kraftigt. Ja, ja, okay, det var mindre godt. Okay, vi tager en til. Mindre godt, det var super dumt. Det er meget stille. Mig? Ja, Jonas. Nå ja. Du er meget stille. Ja, jeg koncentrerer mig. Okay. Om ingenting. Okay. Oh. Hvor er den? Hvor er sniperen henne? Den er, den var der, hvor du var, da jeg fandt den. Ja, den er også random steder han. Ja. Jeg vil have den. Han skal ikke skyde efter mig, jeg er innocent. Vi er ikke gang. Åh, oh, der er en, der kaster våben mod. Du er Jonas. Ja, det er detektiv. Hvem var det, der prøvede at dræbe mig der? Er det detektiv? Jeg er innocent. Jeg er også innocent. Yes. Oh shit. Jeg er som sædvanlig traderen. Som sædvanlig stor runde. Ja. Jeg tror bare, jeg spørger traderen. Oh shit, der er en, der skyder efter mig. Ej, jeg skød bare tynden ved siden af dig. Du mistede ikke noget liv. Mathias, vi har brug for dig. Til hvad? Hvad skal jeg gøre for dig? Du skal holde øje med Jonas. Og Rasmus. Hold øje med Jonas. Og Rasmus. Og Andreas. Så og Andreas. Så ikke slår mig ihjel. Og dig. Nej, ikke mig. Okay, jeg har ikke hørt med dig. Er det ikke en rigtig god uge til at sige, at du skal være trader alligevel? Nej. Når man tænker over det, ikke? Altså, ja, jeg er innocent. Jeg tror, det er Christian. Og alle dem, der ser med, de kan også se, at jeg er innocent. Så. Ja, ja, men nu ser vi jo ikke med. Au. Det er Rasmus. Wow. The fuck did you know? Jeg vidste, det var Rasmus. Jeg sad oppe på den her kasse hele tiden bagved dig. Ja, men ja, men vi teleporteren frem og marker din location. Ja, det vil, men fanden kan man se det? Jeg kan ikke engang selv se den. Christian, kig på mig! Jeg kan ikke engang selv se den fucking teleporter, men fanden kan du så se den, når man... Det kunne da lige så godt være husstøderen, kunne det ikke? Nej. Ja, du har også en firkantet boks. Nå, okay. Nå, men hvorfor har du en toilet? Papir på dig, Mathias. Hvorfor har man ikke? Nå, men ja, skal vi sige, det var det? Ja. Yes. Tusind tak, fordi I så med. Og like og subscribe for mere. Så ses vi næste gang. Bye.